Danmark lever af viden. Det er ganske enkelt viden, der gør, at vi tjener penge til Danmark. Derfor er det rigtig vigtigt, at vi udnytter det fulde potentiale, der er i den danske befolkning, udnytter mangfoldighed og dermed også lighed mellem kønnene. Det kræver, at vi gør op med vores forældede kønsstereotyper og gør op med opfattelsen af, hvad der er pige henholdsvis kvindejobs og drenge henholdsvis mandejobs. Det er rigtig vigtigt, at vi sætter fokus på, hvad det er, der får unge til at vælge uddannelse. At de får mulighed for at følge deres drømme og udnytte deres fulde potentiale. Det er det, vi kan se på bundlinjen. Det er det, der gør, at vi udnytter vores fulde talentmasse. Jeg er rigtig glad for, at Danmarks ligestillingsminister også har øje for det. Glædelig 8. marts. Nu tror jeg ikke